De har analyseret basen af Achilles og Ajax, som spiller brætspil, lavet af Ezekias fra ca. 530 før Kristi fødsel. Det er en sort figur amfora, hvor to mennesker dominerer billedet. Basens mund er ikke nær så bemærkelsesværdig som resten af basens krop. Lige ovenover maven vil man dog kunne se en nydelig palmette-ornamentik, og den var central for den her bases tidsperiode. Under vasens lotusudsmykning ses først og fremmest en del tomme rum, hvilket illustrerer, hvordan denne periode altså gjorde op med det såkaldte horror vacui, det man også kalder angst for tomme rum. Selvom der umiddelbart kan anes en vis stivhed i de to personers positurer, viser grønningen i armene, i ryggen og i benene, at der alligevel her er tendens til mere smidige og nuancerede figurer. Dette passer også i fod og hose med, at vasen er lavet i en overlappende periode, hvor anatomi og muskulatur blev mere centrale fokuspunkter. Der er dog mangler dybde i motivet. Det kan man fx se på den ensrettede blikretning. Der er heller ikke nogen som helst forkortning i motivet. Det har man ikke nået til endnu. Man kan, hvad motivet forestiller er Ajax og Achilles, der sidder med spyd og spiller brætspil, hvilket må være en scene fra Iliaden. Man kan også se, at begge spyd de peger mod brætspillet, ligesom blikkene også peger mod brætspillet, så her etableres altså sådan en meget sådan V-formet linje på selve vasen, mens blikkene også forstærker de her to linjer, der går igennem motivet. Ja. Med hensyn til sammensætningen er der fokus på de her to helte, Ajax og Achilles, og deres terningsspil. Ezekias pottemageren dirigerer mesterligt vores øjne på det spil, de spiller. Deres øjne sidder ned på det lille bord, og spydene peger på bordet, og selv heltenes skuldre indrammer på en eller anden måde det spil, der bliver spillet. Achilles til venstre, som vi ser, bærer stadig hans hjelm, mens Ajax ikke gør til højre. Han har den på sit skjold. Der skjoldet står klar på begge sider i motivet og symboliserer på en eller anden måde, at de er klar til at gå i krig i belejringen mod Troja. Ezekias iscenesættelse af denne scene fra Iliaden er meget tidstypisk, da motiver fra græske myter og eposser ofte var anvendt på vaser og andet keramisk håndværk.